Hej og velkommen her på Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Nu skal vi i gang med den helt aller sidste kampagne, eller hele spillet. Men vi er i hvert fald rundet af i den sidste kampagne i den britiske. Og det er Battlefield Turpies, tror jeg det er. I hvert fald en bane, hvor en af dem, der følger mig på YouTube, har skrevet, at han elsker at gå igennem den der bane og skyde sig i vejen og alt det der. Og jeg kan ikke helt huske den lige nu, men jeg synes, vi skulle tage at gå i gang og spille den her bane. Jeg tror i hvert fald, det er den, der hedder Turpies, Battlefield Turpies. Så lad os gå i gang. Captain Price? Er han ikke for med for Call of Duty Black Ops? 1, 2 og... Nej, han er med i Modern Warfare. 2'eren. 2, 1, 2 og 3, tror jeg. I hold da op. Så han er med i Modern Warfare. Eller han er med i det gamle. Han burde ikke engang være i live. Men det kan være, det er hans far eller oldefar eller sådan noget. Okay, we're clear to approach. Evans, you and I will need to get below decks and find the armor before we can triple the entrance. Stick with me, and unless your drones are full, let me handle the talking. Waters, you stay here. Be ready to leave at a moment's notice. Nå, det er da sjovt. Jeg tror, han har været med nogle par gange, men jeg ved det ikke. Så. Bitte om erlaubnis, om an bord kommen zu dürfen. Erlaubnis erteilt. Dürfte ich wohl Ihre Papiere sehen? Wo ist Fregattenkapitän Schmidt? Er musste zu einem dringenden Treffen mit Admiral Dönitz. Alles in Ordnung. Willkommen an Bord. Na. Den er lidt sjov. Captain Price. Han er med også i Modern Warfare. Han burde ikke have været lavet. Han burde være en gammel mand. For det er jo 2. verdenskrig det her. Han burde ikke være... Han ligner sig selv. Han ser ikke en dag yngre ud. En dag ældre ud. Eller yngre burde det, men... 2. verdenskrig og Modern Warfare, der er 2 forskellige tider jo. Det kan være Captain Price, oldefar det der, og så, ja, det ved vi ikke, men det var lidt sjovt at tænke på, det var Price. We should be able to get below through that hangar. Nå. Det var en lille easter egg. Dengang var det ikke en easter egg, for det var bare ham. Det var faktisk i Call of Duty 2, at han var med i de gamle, tror jeg, i 1'eren i Modern Warfare. Så han hed Modern Warfare. Call of Duty 4, Modern Warfare. Der var vist Captain Price ikke der, hvis jeg husker rigtig godt, hvad han er det, men sådan. Nå, skulle jeg gå først? Kom så. Okay, jeg går først. Og så? Den måde, han gik på, gå på.
Okay. Er vi så den der vej? Ja, det skal vi. Okay. Og hvad så? Uh-oh. Dürfte ich wohl Ihre Papiere mal sehen? Ich muss das überprüfen. Einen Moment bitte. Ich habe einen Offizier hier. Er sagt, er habe Papiere. Grab a weapon and explosives, quick! The ship's point is lining these passageways. Place your charges as we go. Just place okay. Control in the crux. Ja, ja, hvad skal vi så? Åh, vi skal plante... Ja, ikke syd nu. Der er ikke nogen på den anden side, vel? Nej. Åh, den første er her. Der. Åh. Sådan, og så? Åh, skal jeg ødelægge dem? Oh shit! Kaster en granat lige ned i hovedet på mig, hva? Åh, oh, chok, jeg blev helt forfrækket. Oh my god. Åh, oh, oh, oh. Sådan. Nu ved jeg ikke, hvor jeg skal hen. Så. Englænder! Angreb! Det er stort. Det er det. Og det er dyster musik igen. Angreb! Angreb! Og hvad skal jeg så? Åh, så skal jeg tilbage til båden! Er det det?
begynder at... Det bliver kaos, det her. Jeg ved godt, nu undersøger jeg bare lige lidt. Fanden. Man skulle næsten tro, de spawner. Man skulle næsten tro, de spawner. For de kommer ret ofte. Ja, det er ret vildt. Jeg kan godt forstå, at det er en... en intens sidste britiske kampagnekamp, det her. Jeg tror, det var det. Søren. Hvor fanden skyder du fra? Hvem skyder du fra? Der sind sie. Ej, ved du hvad, jeg overlever ikke, hvis jeg bare undersøger det. Det er farligt, det her. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal hen. Nej! Holy kif. Jeg ved ikke hvor... Fuck, jeg får nervepinen af det her. Det her, det er intens, synes jeg lidt. Og der var lige noget liv der. Oh my god! Jeg er færdig! Oh my god! Okay. Jeg overlever ikke det her. Sådan. Nu må der også noget med det. Oh my god.
Jeg tror, det var det. Jeg håber, jeg det. Fordi nu går jeg ned til båden. We lost the captain. Damn, that was a very fine man. Hva? Han død? Jeg tror, det var det. Nå, men jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Og så skal vi i gang med den russiske kampagne, som er den, jeg tror, den aller sidste kampagne, inden jeg skal i gang med DLC'en, tror jeg. Så jeg ved ikke, det var meget fedt at se Captain Price i det der spil, selvom Captain Price fra Modern Warfare er faktisk noget helt andet i den nye, eller de senere installationer i Call of Duty, og se ham være med i Call of Duty, den første i 2. verdenskrig. Det, der ikke giver mening, det var, at Captain Price er i det spil, men han er også med i Modern Warfare, fordi han burde ikke være i live, eller han kunne godt være i live, men han burde være en gammel mand, fordi Call of Duty baseret på 2. verdenskrig, og Modern Warfare handler nutid. Så der burde være noget alders forskel, men det kan være, at det er Captain Price oldefar, eller hans far, eller noget i den stil. Men det var fedt, så jeg vil sige tak, fordi I så den video. Så ja, nu går vi til den russiske kampagne, som er den sidste kampagne i den første Call of Duty, til vi ses igen. Hej hej. We'll be right back.